Hej alle sammen, og velkommen til denne video på min kanal. I dag spiller vi på min iPad faktisk. Vi spiller Roblox. Og vi spiller et spil, der er rigtig, rigtig sjovt. Og det hedder Create a Card Ride. Det er lidt ligesom Theme Park Tycoon 20. Og alligevel lidt anderledes. Se. I Theme Park Tycoon 20, du tjener penge. Du laver rutsjebaner, der koster penge. De rutsjebaner giver dig flere penge. Ups. Men her så er det sådan noget med, at der er en masse forskellige baner. Lidt ligesom så Theme Park Tycoon 20. Så er der en masse forskellige card rides her, som man kan spille. Nogle af dem, de giver dig cards. De giver dig custom cards, og nogle af dem er bare for sjov. Det lækkede lidt. Herinde i shoppen, nogle af de her ting koster penge. Men den her, den koster Robux. Alt det her koster Robux. Hvis vi lige går ind i Robux, og alt det her, det koster Robux. Men level, trykker vi på level. Alle de ting, I ser her, dem kan man simpelthen gå ind, tryk join, som den her Finish Doge Adventure Toast. Så kan jeg trykke join, klar banen, og så får jeg den her card her. Og der er alle de her cards her. Så tænker jeg, at fordi jeg ikke har særlig meget læringsplads på min iPad, så håber jeg lidt, jeg kan klare noget af dem. Fordi men snart så kommer jeg til at kunne lave flere videoer på min iPad, uden at tænke på læringspladsen, fordi at mig og min mor, vi får gjort et eller andet. Så ja. Men jeg vil simpelthen gerne prøve at komme på min mission for at få alt herinde. Og nogle af dem har jeg prøvet, de er holy Moses, de er svære. Den her, ikke? Det var en af de første baner, jeg prøvede. Den har jeg simpelthen givet op på. Den er alt for svær. Jeg kan lige prøve at vise det. Det er ufatteligt. Det er lækkert. Hvor svært det er. Så først og fremmest... Ja, I skal ikke tage jer i, hvad jeg har klaret. Kan man slå musik fra? Nej. Sådan. Men ja, den er helt vildt svær. Men ja, jeg har simpelthen klaret den her. Og I skal lige vide, jeg bruger ikke Robux. Så for det første her, det her har jeg ingen track. Så skal jeg simpelthen klare, og så komme op på tracken igen. Hvilket bare er umuligt. Okay. Ja, jeg er lidt god til det. Ja, det er mega svært. Mega svært. Ja, men jeg har klaret det en gang. Nu er det her så ikke min pro-coaster. Altså det er ikke den her, ja. Og så skal man sådan slow down så meget, at jeg ikke falder ud over her. Ja. Fordi at man har ikke beskyttelse på. Så brug så det der. Ja, og så skal jeg simpelthen køre op her, og så slow down, fordi at det der, det går stærkt. Så her, så skal jeg køre hurtigt nok der. For at sådan, på en eller anden måde, så skal jeg køre op her. Komme ned her. Og uden at falde ned, fordi at man falder næsten altid af. Så her, så skal man så køre her. Så skal man køre på en eller anden måde køre brems nok op til at kunne komme den her vej. Så skal man bremse hårdt nok op her for at passe på. Og alligevel så skal man køre sådan lidt stærkt her. Man skal køre lidt stærkt for at kunne komme herover. For sådan at lave et hop her. Kør langsomt. Kør lidt hurtigt her. For at kunne komme over bumpet her. Og så nogle bump her, du skal køre langsomt nok. Så skal du herover, og så herop, så får du beskyttelse på. Det er så svært. Ja, det er godt. Det er helt vildt. Men jeg har klaret alle dem her. Den her, der skulle man bare join deres gruppe, så fik man den. De her to her skulle man bare lige lave en kode. Jeg kan ikke lige huske koderne. Det her, det er bare default bogstaveligt talt. Du kan bare få den. Den her, den var også rimelig nem. Den her var lidt svær, men også lidt nem. Lidt svært. Sådan, ja. Men det den her, den er jeg bedst med. Så ja.
Men lad os se. Men nu går vi over en liste. Så jeg kommer til at se den. Jeg kommer til at lave en short. Hvor jeg går over. Jeg slutter nemlig videoen af her. Jeg hopper lige ind på nogle af dem, jeg selv har lavet. Og så slutter jeg videoen af. Og så siger jeg lige de sidste ting. Og så slutter jeg videoen af. Den her så vi på. Der. Så ja. Der. Nå ja, det er også mega svært at lave en Cartwright her. Fordi at prøv at se her. Det her, det er det system, du sådan skal gå med. Så skal du køre op og ned, og så skal du selv dreje det, og sådan noget. Dem, der har lavet det, de er virkelig gode til det. Så lad mig lige sige, så har man jetpack, når man er Iron, så kan man bare trykke på skærmen, så flyver man den vej. Så imens jeg lige tager min bane, så kommer jeg lige til at snakke om det. Så jeg kommer til at lave en short. Jeg håber, det kan blive en short. Ved du hvad? Det kommer til at blive en video. Ja, en video her lige om lidt. Hvor at jeg snakker om, hvad det er, som... det gik ikke så godt. For nogen, som jeg gerne vil starte med. Fordi at nogen er federe end andre. Selvfølgelig så tager jeg sådan de fedeste. Og dem jeg gerne vil have. Og så går jeg nedad og sådan noget. Eller... Ved du. Ja, så alt det laver jeg en video på her. Men nu slutter jeg bare videoen af. Og hvis der er nogen, der bliver sådan lidt grimt skin. Sorry to say this. Ja. Jeg tænker, trøjen den er ikke så vild med. Men jeg havde købt en trøje. Det kostede mig ikke så meget. Det var ret billigt. Det her var faktisk rigtig billigt i går at købe. Sådan virkelig billigt. Så det er ikke engang fordi, at jeg har brugt særlig mange penge. I skal ikke tro, at jeg er sådan en mega rig dude. Jeg er faktisk rigtig fattig, og jeg har ikke særlig mange penge. Men det var faktisk ret billigt, det her. Nå, ikke mere om Robux, ikke mere om skins. Jeg tænker jo. Men jeg har købt en eller anden trøje, som så er blevet fjernet, desværre. Så jeg bliver nødt til at gå med den her gangster-trøje. Det var den, der passede bedst til mit look. Og den her, hvis man kigger lidt... det er nok umuligt at se. Så ja, men vi ses alle sammen. Ha' det godt. Og så er der ikke noget at sige end drop a gear and disappear.